Yes. Jamen, som sagt, formålet det er ligesom, hvordan du lærer at melde dig til årsmødet, og hvordan du selv klikker dig videre og gør det via vores medlemssystem. Så de trin vil jeg gå igennem nu. Hvis der er spørgsmål, så stiller I dem i chatten, så er vi klar, og ellers så rækker I hånden op, og så tager vi den derfra. Yes. Louise, hun vil lige dele skærmen med jer. Det er sådan, at tilmeldingen den foregår via vores hjemmeside. Og hvis I går ind på forsiden af menighedsrådet.dk, så ligger årsmødetilmeldingen fremme. Der er logo for årsmøde 2024, og når I klikker videre for den, så kommer I hen her, hvor Louise er nu. Og det der tilmelding starter. Super. En ting, der er rigtig god, inden du skal i gang med at melde dig til årsmødet, det er at kigge på programmet. Der er en del ting at forholde sig til, når man melder sig til, og det er også derfor, vi anbefaler, at man selv melder sig til. Vi har selvfølgelig sammensat et rigtig spændende program, og noget af det, man skal forholde sig til, det er, skulle man ske at være ny på årsmødet, eller have behov for en introduktion til årsmødet, så skal man vælge et introduktionsarrangement fredag eftermiddag. Og lørdag formiddag, der har vi nogle forskellige inspirationsoplæg, og der kører 2 flows, kan man sige, 2 omgange. Så du kan vælge 2 forskellige. Du kan også vælge det samme 2 gange i streg, hvis du synes, at det har du brug for. Men du skal vælge mellem 7 forskellige, og du skal tage et valg først, der hedder fra 8:45 til 10:15, og bagefter et fra 10 til 10:15. Senere på lørdagen, der skal du vælge mellem nogle forskellige ting, som omhandler, hvad du kan lave lørdag aften. Men det kommer jeg lige ind på. Man skal også forholde sig til, om man vil have frokost. Og længere nede i det her program, der kan du læse en udførlig beskrivelse af, hvad de enkelte ting, de drejer sig om. Men nu tænker jeg, at jeg vil gå igennem de trin, der er, når man melder sig til årsmødet. Og her starter vi med den første udfordring, der kan være, når man skal melde sig til. Det er, at man skal bruge sit medlemsnummer. Og inden man falder helt bagover og tænker, medlemsnummer, det har jeg da aldrig set noget til, så kan I med fordel lige finde jeres seneste menighedsrådens blad. Det her det er et med kirkeministeren, og bagpå der har vi faktisk også en lille reklame for årsmødet. Så vil det være sådan, at sammen med navn og adresse, der står medlemsnummeret heroppe, og det starter med 10 eller 11, men det er altså er det 8 cifre, der er? Det er 7 cifre, ja. Hvoraf det starter altså med 10 eller 11, og det indtaster I så. Og koden, hvis ikke I har været inde i vores system før og ændrer koden, så er koden stort L, stort M, 2020. Det var dengang, I fik oprettet medlemssystemet, så det er derfor koden, det er altså LM 2020. Yes. Og det jeg lige vil knytte en kommentar til, det er, at hvis man skulle ske ikke kunne finde sit medlemsnummer, så er der selvfølgelig hjælp at hente. Man kan sende mail til os, eller man kan ringe hertil. Og det er jo ikke først mølle, når man melder sig til, så ro på, der er god tid. Vi lukker for tilmeldingerne den 25. april, så er der god tid til at kigge på tingene, og så er du klar til at melde dig til. Nu har jeg logget ind, og ved hver side, man kommer på, vil der lige være en startbeskrivelse. Den går igen hver gang. Og der står en af de ting, jeg har snakket om før, og noget af det, man også skal være opmærksom på i sin tilmelding, det er, at man skal forholde sig til, om man har nogle hensyn til indkvarteringen og nogle hensyn til ens forplejning, fordi det vil vi selvfølgelig imødekomme så vid udstrækning som muligt. Det har Hotel Nyborg Strand meget erfaring med. Når det lige drejer sig om værelsesvalget, så er det på den måde, at vores evalueringer viser, at oplevelsen af årsmødet, den er bare rigtig god, når man bor på Nyborg Strand. Og det vi har gjort i år, det er faktisk, at vi har valgt de eksterne hoteller fra. Men det betyder også, at vi er meget afhængige af, at mange vælger et dobbeltværelse. Og det kan man gøre på 2 måder. Enten ved, at man finder en, man kender lidt eller meget i forvejen, og aftaler, at man bor sammen. Eller man angiver, at man gerne vil dele værelse med en, man ikke kender endnu. Hvis man vælger at dele dobbeltværelse med en, man ikke kender endnu, så bliver man sat sammen med et andet menighedsrådsmedlem af samme køn. Så man risikerer altså ikke at skulle sove på værelse med en herre eller en dame, medmindre man selv har valgt det. Yes. Så
Men vi håber rigtig meget på, at vi kan være på Nyborg Strand alle sammen. Vi har nogle ekstra værelser på Hesselet, som også bliver sat i udbud, men som er meget dyre. Men vi håber virkelig meget på, at I vælger dobbeltværelser. Det vil i hvert fald være. Det er jo nogle gode værelser, så det er ikke noget problem som sådan. Så det går vi herned, og så vælger jeg selvfølgelig, at jeg vil bo på et dobbeltværelse. Og jeg klikker op her, og så skriver jeg, at jeg gerne vil bo sammen med Vivi Boldskov. Og hun kommer fra Åbyhøj. Det bliver hyggeligt. Det gør det bare. Jeg snorker. Men det gør jeg også, så det er fint. Yes, så det har jeg anført her. Så skal jeg tænke over, om jeg vil deltage i frokosten søndag. Og grund til, at vi spørger om det er jo fordi, ligesom alle andre steder i samfundet, der vil vi godt undgå madspil. Så vi beder jer lige om forhold jer til, vil I have det? Skal det være det, der afslutter jeres årsmøde? Skal det være en frokost søndag? Og det skal jeg selvfølgelig have fuld. Jeg skal jo med til det hele. Så jeg går ind her og vælger, at jeg vil gerne høre om arbejdsmiljøundersøgelsen. Det er den første del af det. Så går jeg herned, og så vælger jeg, at til den anden ting, der vil jeg gerne, altså klokken 10, høre om brobygning i forhold til præstemangel. Så har jeg forholdt mig til lørdag formiddag. Så lørdag aften klokken 8, der er ligesom fri leg. Der kan man vælge at komme til omkring et fly med Jørgen Anker. Og man kan vælge at komme ind og høre en koncert. Og man kan vælge at se, se Gabriel vinder filmen. Og hvis man skulle ske og egentlig gerne vil både til koncert og se filmen, så kan man vælge det klokken 10:30. Og det er jo ikke noget problem. Man skal ikke til ud med bussen, så det kan man sagtens. Og vi har lige et spørgsmål her om man kan ændre sit valg, når man får lyst til noget andet, når vi er nede på Nyborg Strand. Ja. Og det ved jeg ikke, om du kan sige lidt om, hvordan det er med det her med valgene. Det kan man. Altså jeg vil sige, det der er det primære i forhold til, hvordan vi placerer, hvor det afholdes, det er jo, hvor mange der vælger det. Så den mulighed, der er, vi bedst kan imødekomme det på, det er, at man får ændret det, inden man kommer derned. Fordi at ændre det, når vi er dernede, der står vi i den, med den risiko, at der så ikke er plads i de lokaler. Hvis flere så bare beslutter sig for, at de går derhen, så kan vi risikere, at der er for mange. Og vi har selvfølgelig nogle krav, vi skal leve op til i forhold til, hvor mange der er i lokalerne. Hvis vi for eksempel kigger på lørdag aften, så er der lige nu den her koncert med Ophav, og så er der omkring Flyl, som også er sådan en årsmødeklassiker. Og når tilmeldingen lukker der sidst i den her måned, så beslutter vi, hvor lokalerne skal være. Ja. Sådan at alle dem, der har valgt det, får plads. Men vi kan ikke tage højde for, at man vælger om på et senere tidspunkt, så det er en rigtig god idé at vælge rigtigt første gang. Og endelig ring hertil, hvis du vil lave dit valg om, så gør vi selvfølgelig det herfra. Men jeg skal både til det ene eller andet, så jeg trykker tilmeld her, og så går jeg videre til næste. Som sagt, så kommer vi lige igennem de her billeder en gang til. Og hernede, der bliver man bedt om at forholde sig til de spørgsmål, jeg snakkede om. Og det er så ikke første gang, jeg er på årsmødet, så jeg vælger at sige nej. Om jeg har nogle hensyn, man gerne skal tage til min indkvartering, der siger jeg ja, og jeg skriver, jeg vil gerne have rent sengetøj. Og jeg har nogle hensyn, jamen det har jeg. Og som jeg nævnte, der er i en vid udstrækning, der imødekommer Nyborg Strand jo det. Og vi kører de sådan mere gængse, som de fleste vælger, eller har, det er diabetikere eller vegetar. Men jeg har så noget andet, det er, at jeg kan ikke tåle nødder. Så vælger jeg andet, og så skriver jeg ikke tåle nødder. Her. En del af det, man også kan vælge at deltage i, og man kan også lade være, det er, at vi lørdag har selvfølgelig en masse udstillinger. Vi har et kompetencehjørne. Og i det kompetencehjørne, der vælger vi at have fokus på uddannelse. Og en del af det er, at vi har nogle talks, kalder vi dem. Og der har vi et lørdag klokken 3 omkring kompetenceudvikling i forhold til arbejdsmiljø, som jo er meget op, kan man sige. Det er selvfølgelig altid vigtigt, og det vil jeg gerne deltage i. Og jeg vil faktisk også gerne deltage i efteruddannelse af seniormedarbejdere. Og det kan jeg så få lov til, fordi det er på 2 forskellige tidspunkter. Og jeg trykker så næste. Yes. Her kommer vi så til det, der kan godt være lidt tricky. Det vil sige, når man er medlem her hos Landsforeningen, så er man jo medlem som enkeltindivid. Og selvom at man så er delegeret, så har vi registreret, at man er medlem af et menighedsråd. Det har vi styr på, når regningen kommer, at vi så skal sende det til distriktsforeningen i stedet for menighedsrådet.
Så I skal trygt og roligt vælge menighedsrådet. Så har vi styr på, hvordan man deltager. Det er sådan, at der er omkring 400 delegerede og omkring 100 ikke delegerede, der deltager. Og dem har vi styr på at registrere, hvem er delegeret. Så bare tryk næste her, og så er du videre. Så bliver den der lige om at forholde dig til, hvad er det, du har valgt. Det kommer lige opridset her. Og betingelserne, dem læser man selvfølgelig lige først, inden man godkender dem. Nu kender jeg dem godt, for jeg har skrevet dem, men så siger jeg, at jeg accepterer betingelserne. Og trykker tilmeld. Sådan. Nu er det sådan, at nu er jeg tilmeldt til årsmødet. Det er vigtigt, at hvis ikke man har fået en mail inden for, jeg vil sige 5 minutter, så tager man lige fat i os, fordi så er der gået noget galt på den ene eller den anden måde. Det er jo mailen, vi kommunikerer alting med i forhold til årsmødet, og der vil selvfølgelig løbende komme informationer. Yes. Hvad er det så, man kan ske og gøre galt, Vivi, når det nu er, at man skal melde sig til årsmødet? Jamen for det første, så kan der være det her med, at man ikke kan finde sit medlemsnummer. Og det finder man så bag på bladet, eller sender en mail til kontorsnabelag-menighedsråd.dk, og så får man det medlemsnummer. Ja. Hvad kan det ellers være? Jamen, at man lige skal forholde sig til, hvad det egentlig er, man vil. Som jeg også nævnte til at starte med, det program, det er en god idé at orientere sig i, fordi så er det meget nemmere at melde dig til. Hvis du har styr på de ting, så tager det ikke meget mere end, jeg vil sige, 4 minutter at melde sig til årsmødet. Den sidste ting, det er, og det kunne I måske allerede se her i webinaret, det er, at tingene er lidt småt. Ja. Så det kan godt være, at man skal, finde sine læsebriller frem, så når man kan læse det. Jamen, vi synes, det har været spændende at høre jeres spørgsmål og jeres input, og dem tager vi selvfølgelig imod løbende, og vi kan også tilpasse nogle ting i vores system løbende, så endelig sig til, hvis der er noget, I ikke synes fungerer hensigtsmæssigt. Vi åbner her for tilmeldingerne i morgen kl. 12, og en del af det bliver, at man kan finde det her webinar inden da, og så laver vi også en skriftlig vejledning, som man kan orientere sig i forhold til at melde sig til. Så vi håber selvfølgelig, at det er lige til. Og ellers så skal I endelig tage fat i os på 87 32 21 32. Og ellers så glæder vi os bare rigtig meget til maj. Helt sikkert. Når vi ses på Nyborg Strand. Ja. Og tak for jeres tid, og tak fordi der var så mange, der vil deltage.